Velkommen til den her video. Velkommen til. Nice. Ja. Hey. Og i dag der skal vi reagere til Outlast Trials, den nye season, som der hedder Projekt Discovery, tror jeg den hedder. Det står dernede i bunden, jeg kan ikke se det på den. Er det Projekt Discovery, den hedder? Det er cool nok. Okay, jeg kan ikke læse det. Hvor han står der, siger du? Det dernede, ja. Og projekt, det kan jeg heller ikke læse. Ja, det Men den skal vi kraftigt reagere på. Lad os gøre fullscreen. Lad os sætte noget lyd på. Lad os starte. Og vi siger allerede nu, vi har aldrig set den. Vi har ikke set den. For den er også lige kommet ud for sådan 8 minutter siden, så... Er det spillet 17 plus, så vi er alt dobbelt højt, det der? Look into the eyes of a friend, a sibling, a partner, a lover. That person is capable of anything. Lies, violence, infidelity, murder. Ja, det er den der vi spiller. The Pusher. A pessimist might account for this by new enemy. humanity's inherent cruelty. What the Det er fedt. Okay, det er på en... Dr. Easterman. What? Er det Dr. Easterman? Ja. Plasticity of our Oh my god, den er stor. Hey, what? A new De holder øje med os. has arrived. Hvem fuck er det der? What the fuck? Det er helt nye. Og de sidder sammen. Forced into shadows by the circumstances of their biology. Elevated to wealth and power by sheer force of will. Det er han, hun, eller hvem af dem går med det? Det er kvinden. Begge to. Ja, drengen går med den der. Og så har hun flaskerne. Oh my. Det ser sindssygt ud, ja. Så hun kommer til at kaste ting efter, imens han kommer til at... What the... Yo. Og hun kommer, til at kaste poison. What the... Og det vil sætte de kvinder. Complementary tools of manipulation. Always watching. Det gør han ikke. Never out of reach. Okay, det her det... Og det er når de står her, and managed future. Look into the eyes of a friend. Og så Dr. Easterman er ikke menneske. Nej, han er bare et menneske, men han er på samme tid også skinnermand. Ja. Oh my god, den 15. Det der til den 15. Næste uge. Ja. Holy shit, det er fuck en fed trailer. Insane. Og jeg tror, at jeg skal se videre på den senere. Jeg tænker lige, vi giver den lige sådan en lille like der. Ja, på den her. Det var kraftedeme. Det var en fed trailer fra Red Barrels. Og alle dem, som der kender til Outlast, I ved, hvor insane er Outlast. Det er ret insane. Vi kommer også til at lave video med den nye sæson, når der kommer ud, tænker jeg. Ja, og det bliver rimelig nice, og jeg håber, I vil se med. Også. Det var bare lige en kort video. Det var bare lige en kort video til at vise den nye trailer, eller for at se den nye trailer, hedder det. Yep. Så vi ses i den nye season. Eller ja, vi ses i den nye season der. Oh well. Hey.